sammen. I dag der er det den 2. december, og jeg vil vise jer, hvordan I laver de her kanelcupcakes. Og jeg har pyntet dem, så de næsten ligner en lille skål med risengrød. Start med at tænde ovnen på 200 grader. Til selve muffinen skal du bruge 2 æg, 2 dl mel, 1,5 dl sukker, 1 teske bagepulver, en spiseskefuld kanel, så skal du smelte 75 gram smør og bruge en 3/4 dl vand. Så starter vi med at blande æggene og sukkeret, og det her det skal bare piskes indtil det er hvidt og luftigt. Så laver jeg en lille blanding af vores mel, bagepulver og kanel. Og det sigter jeg bare ned til vores æg og sukker. Så tilsætter jeg vandet og det smeltede smør, og så skal det bare piske sammen alt sammen. Jeg fik til cirka 12 muffins, så jeg puttede bare dejen i nogle muffinsforme, og så puttede jeg dem i ovnen bagefter, hvor de cirka skal have 12 minutter, men det er en god idé lige at holde øje med dem imens. Da de så var kølet af, valgte jeg at pynte dem med en helt normal cream cheese frosting, og jeg vil bare lægge et link ned i beskrivelsesboksen. Jeg valgte så også at pynte dem med noget kanelsukker, som jeg bare puttede oven på den her frosting. Og så er du færdig med dine cupcakes, og jeg lover dig, at de smager så godt.